muskelfremkaldelse af musklerne, ekstensormusklerne på forarmen over håndledet. Og jeg vil starte med det første lag, som består af brachioradialis, som vi har fremkaldt tidligere, og så vil jeg fremkalde extensor carpi radialis longus og extensor carpi radialis brevis. Så hvis jeg tager sådan her, og du lukker din hånd, og så prøver jeg at lægge et pres her mod ekstension på første eller anden metacarpal, så kommer den frem her, longus, og hvis jeg lægger et pres her på tredje metacarpal, så flekterer i albuen her, så det er en ekstension, så kommer den frem der. Og det var egentlig det første lag. Andet lag, det er så extensor digitorum og extensor digiti minimi og extensor carpi ulnaris. Jeg tager lige ulnaris også her. Så der skal du prøve at lave en abduktion af en ulnar deviation og en ekstension mod min hånd. Jeps, kommer den frem der. Og så kan man tage extensor digitorum og extensor digiti minimi og extensor digiti indicis. Det gør man på den her måde. Nu prøver at lave sådan et kattegreb-agtigt noget. Og så kommer du ud her. Så kommer de frem på håndryggen her. Jeps. Og så kan man tage det tredje lag, som er pollicis, extensor pollicis longus, extensor pollicis brevis og abductor pollicis longus. Vi starter med abduktoren, stabiliserer håndledet, og så prøver du at komme mod mine fingre her. Her. Jeps. Og så tager jeg brevis, ekstenderer, jeps, og longus herude. Jeg må ikke flytte den. Sådan der. Og så kan vi tage musculus supinator, som også er en del af det tredje lag. Så slår jeg på ryggen. Og du supinerer din hånd. Jeps. Og så prøver jeg at presse din hånd i pronation, og du må ikke flytte dig. Så sådan der kommer den.